Pænt goddag. Jeg vil lige vise, hvordan man indstiller og installerer den her Smart Grid på en lidt ældre Danfoss Optima Pro pumpe. Prøv at se, nu har jeg lige vendt kamera. Yes. Hernede, der kan du se her, der har vi indgang, vi bruger. Det er et EVU indgang. Den er hernede. Den sidder her. Og ledningerne, de kommer ind her. Det er den sorte og den røde. Jeg har sat en 10 kilo ohms modstand imellem for at bruge funktion, der hedder varmesænkning i stedet for. Jeg lukker lige kassen her en gang. Og så her varmesænkning. Efter at den er sat på, så skal man gå herind i menuen og finde varmekogen, eller er det temperatur? Ja, nej, det er den her varmekogen. Og hernede i bunden hernede, der er den, der hedder sænkning. Det her det, der bestemmer, hvor langt kurven bliver flyttet, når Smart Grid bliver aktiveret. Nu har jeg sat den til 10 grader. Det vil sige, at når Smart Grid slår til, så forskyder den temperaturen med 10 grader. Det vil sige her, hvis jeg slår Smart Grid til nu, så vil der slå 12 grader i stedet for 22, og varmebehovet bliver flyttet. Bruger man EVU-indgangen uden modstanden på, vil den bare slukke pumpen og slukke for det hele, så skal man ikke gå ind og indstille den her funktion her bagefter. Det er kun, når man bruger flytningen af temperaturen på den måde. Det vil sige, bruger du EVU med modstand på, vil funktionen som varmt vand ikke være påvirket af, at du bruger Smart Grid.